Ja, velkommen til vores onsdagsforedrag. Velkommen til Ole Terkelsen. Dejligt at se dig igen. I aften der skal vi høre noget om at have tillid til livet. Et Martinus foredrag. Og du kender proceduren, så velkommen nu. Ja, tak. Og jeg vil gerne tale om at have tillid til livet fra Martinus kosmologi. Og jeg har lagt mærke til, at foredragsholderne, de skal altid snakke om det, de ikke selv har forstået, eller snakke om det, de endnu ikke selv mestrer. Så derfor har jeg så valgt at have tillid til livet, fordi det er jo altid interessant at beskæftige sig med de ting, man måske selv kan have lidt med. Men man kan jo se på livet på forskellige måder. Og hvis man ser på det på den måde, som Martinus har beskrevet livet. Martinus, han har jo lavet et evigt verdensbillede, hvor han skriver om, hvad livet det er for noget, og han skriver om livets spilleregler. Og ud fra det, så er der altså god grund til at have tillid til livet. Det er ikke alene bare en god idé eller opmuntrende. Det er simpelthen logisk og videnskabeligt. Der er simpelthen alt muligt grund til at have tillid til livet, hvis man ser på det fra den synsvinkel. Men der findes jo også mange andre synsvinkler. Og der findes jo også en naturvidenskabelig synsvinkel, en materialistisk synsvinkel. Og ud fra den, så må man sige, der er absolut ingen grund til at tillid til livet. Livet er en meget farlig affære. Det der ligger til grund for det naturvidenskabelige syn, det er jo det, at det hele det begyndte for 14 milliarder år siden cirka med en kæmpe stor eksplosion. Og efter nogle ganske få mikrosekunder eller sekunder, så var der en stor gassky af helium og brint. 25% heliumatom og 75% brintatom. Og de reagerer bare tilfældigt med hinanden. Og det fortsætter og fortsætter bare med den ene tilfældighed efter den anden. Og tilfældigvis så bliver der opbygget mere og mere komplicerede molekyler. Og tilfældigvis så bliver der opbygget endnu mere og endnu mere komplicerede molekyler. Og tilfældigvis bliver de endnu mere komplicerede. Og en skønne dag, så er der sådan nogle molekyler, nogle neurokemiske forbindelser. De er simpelthen blevet så komplicerede, at nu opstår bevidstheden spontant. Man har noget, man en videnskabelig teori, som hedder emergensteori. Den teori går ud på, at når de neurokemiske molekyler har nået en bestemt grad af kompleksitet, så opstår bevidsthed af sig selv. Det minder jo lidt om historien i gamle dage om, at der hvor det er snavs og skidt, der opstår mus og lopper spontant af sig selv. Men det er måske også ligesom, man kan næsten sige, at det at sige, at noget opstår spontant af sig selv eller ved en tilfældighed, det er jo nærmest at sige, vi ved det ikke. Det kan ikke forklare det. Men livet det bliver altså styret af tilfældigheder. Og hvis man spørger om det her med udviklingen, hvordan kan det være, at man udvikler sig? Hvad er årsagen til udviklingen? Jo, det er jo ifølge darwinismens udviklingslære det, at der er en naturlig variation i arveanlæg. Der sker en masse mutationer. Og så blandt disse tilfældigt opståede udgaver og versioner, så er det de, som er bedst egnede, de stærkeste, de bedst egnede, som overlever. Og så får man jo hele tiden sorteret de dårlige tilfældigheder fra, og så er det bare de bedste tilfældigheder, der overlever. Og takket være det, så går udviklingen fremad. Men hvis man så spørger, hvad er meningen med livet? Ja, der er absolut ingen mening, fordi det er jo styret af tilfældigheder. Og det vil så sige, at livet er simpelthen en stor meningsløshed. Det kan man måske sådan lige holde ud med at leve med. Men i hvert fald, hvis man har sådan et materialistisk syn, så er det alt muligt grund til at være bange for livet. Man ved aldrig, hvad der kan ske. Man får måske et tagesting i hovedet om et øjeblik, eller der kan ske de værste ting, og man har slet ikke kontrol over, det er fuldstændig defektigt. Så derfor er det i hvert fald videnskabeligt, naturvidenskabeligt set, alt muligt grund til ikke at være tillid til livet. Så man har virkelig grund til at frygte det værste, det kan ske når som helst. Jeg skulle måske også lige benytte lejligheden til at gøre lidt reklame for mig selv. Jeg har her i vinter, eller også i forgrunden, og jeg har skrevet en bog, som jeg håber kan blive udgivet på Borgs Forlag her til efteråret. Den bog skal have titlen Martinus, Darwin og Intelligent Design. Og det er jo så altså Martinus' syn på det, og så er det altså de darwinistiske syn, og det er det, jeg har sådan lagt lidt op til. Og der har jeg skrevet meget om alt det her med tilfældigheder og gener og kromosomer, og hvordan udviklingen kan gå fremad. Og så har I måske også hørt om den her debat med den yderste kristelige højrefløj. Den religiøse højrefløj går ind for, at det er Gud, der har skabt mennesker og dyr, som består i skabelsesdrejen. Så er der nogle andre religiøse, de er lidt smartere. De siger, nej, nu har vi en videnskabelig teori, en intelligent designteori. Og der kan man så se, at det må være en intelligens bag det. Jeg vil næsten også selv sige, at jeg er blevet religiøs af at studere biokemi. Jeg er biokemiker og biolog. Og jo mere biokemi man studerer, jo mere genialt finder man ud af det indrettet.
Og så bliver man faktisk mere og mere overbevist om, jamen der må da være et intelligent design bag det. Der må da stikke en bevidsthed bag ved det her. Sandt. Og der har Martinus så en god forklaring, der kan forklare, hvordan det ene stemmer med det andet. Og det er sådan set også lidt det, foredraget drejer sig om. Fra religiøst hold, så tror man jo så, at det er Gud, der har skabt mennesker og dyr færdige, sådan som de er nu. Og de går meget imod en gradvis udvikling, for Gud har skabt, som det er. Men Martinus mener jo egentlig, at det er en skabende kraftunivers, som skaber mennesket. Men det er takket være evolution. En hver kunstner har jo en bestemt proces, en maler har sin proces med en maler, en skribent osv. Så man kan sige, at hver skabelse må jo gå igennem nogle processer, som foregår helt kontinueret. Så jeg skal måske ikke gå alt for meget ind i det her med materialismen og hvad konsekvenserne er af det. Men altså, konsekvensen af det naturvidenskabelige syn, det er jo kort og godt. Livet er et absurd teater. Livet er fuldstændig styret af tilfældigheder. Men der findes alligevel visse videnskabsgrene, som kommer lidt i nærheden af det. For eksempel inden for psykologi, der synes jeg, man er på sporet af, at livet er en størrelse, som ikke virker helt tilfældigt. Det begyndte jo med Freud, når han fik sådan måske en hysterisk kvinde i behandling. Så behandlede han hende og snakkede med hende, og så blev hun rask. Og så blev hun sendt ind til familien, og så udviklede hun symptomer igen og blev hysterisk igen. Og så kom hun så i behandling, og så blev hun rask igen. Og så blev hun sendt hjem til familien, og så blev hun syg igen. Og så kom hun i behandling, og så blev hun rask igen. Men da troede man jo ligesom, at man bare skal tage én person og helbrede personen. Men senere fandt man ud af, at det er jo en sammenhæng mellem personen og den omgivelse, som personen er i, altså det miljø. Og så, i dag så behandler psykologer jo altid personen og familien. Hvis der er et problem på en arbejdsplads, det er ham, der er problem, siger man jo tit, nej, vi skal have fat i hele gruppen, ikke sandt? Og psykologien, den drejer sig faktisk om, at der findes nogle lovmæssigheder. Hvis man gør sådan mod gruppen, så gør gruppen sådan mod mig. Og der begynder man jo faktisk at nærme sig, at der findes nogle love i livet, der findes nogle spilleregler i livet, altså at det ikke er helt tilfældigt. Man har jo også den her tale mod smil til verden, og verden smiler til dig. Så der er nogen, der har sådan lidt erfaring for, at der er et vis system i det med livet, at det nærmest er en slags fornuft i livet. Men fra strengt naturvidenskabelig hold, så er der ingen fornuft i naturen. Der er ingen fornuft i livet. Man har sådan den grundlæggende ting for den materialistiske videnskab, det er postulat om objektivitet. Det vil sige, at naturen, den kan ikke planlægge, den kan ikke have idéer, den kan ikke have ønsker, den kan ikke være kreativ. Naturen, den må altså være totalt objektiv, så der findes ikke nogen fornuft i naturen. Men netop synes jeg, at psykologien begynder at vise på, at der er dog noget fornuft i livet. Gør man sådan mod sine omgivelser, så kan man konstatere, så reagerer omgivelser sådan mod mig. Hvis et individ reagerer sådan imod sine kolleger på arbejdspladsen, så kan man så regne ud, så vil gruppen reagere sådan mod individet. Hvis et individ opfører sig sådan i familien, så vil familien reagere sådan mod individet, der udvikler sig på den måde. Så på den måde begynder man jo at tro, at der er noget styr på det, at livet det har en slags struktur eller en slags mening. Jung, han talte jo også om synkronicitet, og det er også for mange mennesker. Det handler sådan lidt om dobbelt tilfældes mystik, altså man oplever to ting, og man kan slet ikke forstå, hvordan de to ting hænger sammen. Det kan være, at man går og tænker på, at Mundvipen snart er kommet. Så lige pludselig ser man en vip, der flyver op, ikke sandt? Så er den der. Eller, men typisk så skulle det vist nok være defineret sådan, at hvis man nu må drømme om en ræv om natten, så går man natur næste morgen. Så løber der en ræv på stien. Og sådan er der altså sådan mange mærkelige tilfælde, man synes, det var da underligt. Jeg har lige tænkt på det, og så skete det, eller jeg har lige gjort det. Man må sige, så er det som om, at livet giver et svar på det. Altså man har oplevet noget, man har tænkt noget, man har drømt noget, og så kommer der umiddelbart efter et respons. Og det er jo, man synes, det er simpelthen, det er så utroligt ting. Jeg har lige drømt om en ræv eller et andet sjældent dyr, og næste morgen, så er den der, så begynder man at undre sig meget over det. Jeg har også læst lidt en bog om det her med flow, altså der er nogen, der kalder sig flow masters, det hedder altså. Du skal ikke gå imod livet, du skal flyde med, du skal lægge mærke til, hvad livet siger til dig, hvad for nogle muligheder der er. Vær med at være stiv og bestemt og autoritær. Flyde med livet og undersøg dine muligheder. Hvad har du lyst til, og hvad kan lade sig gøre? Og der er jo så skrevet bøger om det, og det viser sig tit, at hvis folk så virkelig ønsker, ja, jeg kunne godt tænke mig at flytte ud på landet og få et lille hus der, og der er ingen hus til leje, og der er ikke noget der. Men så alligevel, så er man til et fest eller en sammenkomst. Nu har du hørt, at der er et hus ledigt der, og ja, så går man ind og spørger, og så får man det lige, og så passer det lige. Og der er så mange eksempler på, at når man har sådan et ønske, så flyder det ligesom, at det går af sig selv. Når Martinus ser på det, så ser han sådan på det, altså at hele universet, det er et levende væsen.
Og det er opbygget efter systemet med de kinesiske æsker. Og det er jo altså en æske inden i en æske inden i en æske. Det er det samme med de russiske dukker. En dukke inden i en dukke inden i en dukke inden i en dukke. Og han mener så altså, at vi er ikke bare en levende organisme. Vores organer er individuelle levende organismer. Cellerne er individuelle levende organismer. Og så begynder det måske at knive. Vi kan godt nogenlunde acceptere, at en celle er et levende væsen. Men molekylerne er også levende væsener. Atomerne, elektronerne. Og ned på en elektron, det er sådan en lille planet, der går der måske også en menneskehed rundt med dyr og planter langt ned i mikrokosmos. Det er ligesom med fraktalbillederne, man kan fortsætte og fortsætte nedad i det uendelige. Og opad i makrokosmos, så er jordkloden også et levende væsen. Solsystemet er et levende væsen. Og jeg har lige taget et symbol med af Martinus, som jeg gerne ville vise. Og det er et symbol, som han har kaldt for livsenhedsprincippet. Og det viser sig, hvis nu det er et menneske, så har vi alle sammen sådan en jeg-fornemmelse. Det er jeg, det er skaberen, det er exit. Og dette jeg, det har altså en skabeevne, altså skaberen har et skabeevne, og det kalder han også X2. Og herude X3, det er så altså det skabte resultat, og det er så altså vores organisme, som består af en lang række organer. Men hver enkelt af disse organer har også et jeg, det er også en skaber, og det har en skabeevne, og det skabte resultat, det er selve organet. Og organet, det består af celler, som også er levende væsen, og så fortsætter det nedad. Det er det eneste af Martinus' symboler, som vist kan kaldes et slags hologram. Fordi et hologram, der skal delen være lige med helheden. Og sådan er det her. Men det kunne også godt være, at vores mælkevej, så består det af levende solsystemer, der består af levende kloder, hvor der er levende mennesker osv. Så sådan som Martinus ser det, så er altså universet sådan en struktur, som er et levende væsen. Og der vil jeg nemlig gerne lige knytte an til det, jeg sagde før, at man kan jo have forskellige teorier om, hvordan tingene er kommet til verden. Og der har Martinus altså en teori, som er meget enkel. Han siger, noget kan ikke blive til at ingenting. Og der er naturvidenskaben i hvert fald med på det, ifølge den her sætning om energiens konstans. Summen af energi er konstant. Man kan ikke lave energi af ingenting. Energi, det er bare noget, som er. Det er altså noget evigt. Energi, det eksisterer bare. Så kunne man så spørge sig, jamen hvad så med bevidsthed? Kan man lave bevidsthed af noget dødt? Der mener Martinus, det er umuligt at forklare, hvordan energi kan blive lavet af ingenting. Men det er lige så umuligt at forklare, hvordan bevidsthed kan være kommet af noget livløst. Så Martinus, han har nogle meget specielle analyser, og det er det, han kalder sig for evighedsanalyser eller uendelighedsanalyser. Og det kan naturvidenskaben ikke forholde sig til. De kan kun forholde sig til ting, som man kan måle og veje. Og det er altså skabte ting. Og altså det er hensmuglerne ting. Men hver skabt ting har en begyndelse og en slutning, og det er de eneste, de beskæftiger sig med. De vil kun beskæftige sig med mål og vægtfase. De kan ikke forstå, at der er noget, som på en måde har evighedsnatur. Og det er så altså Martinus' forklaring på det. Energi, det er bare noget, som er. Der er ingen grund til, det er der. Det har altid været der, og det bliver ved med at være der. Og så siger han også, at bevidsthed, det er heller aldrig begyndt. Det kan heller aldrig slutte. Og det er det, jeg siger. Naturvidenskaben, de kan være meget imod den teori, men man kan i hvert fald sige, de har endnu ikke bevist, hvordan bevidsthed kan blive til af noget dødt. De skylder stadigvæk en forklaring. Det er altså, hvordan opstod bevidsthed af noget dødt. De har aldrig kunnet forklare, hvordan molekyler uden bevidsthed er blevet til molekyler med bevidsthed. Eller hvordan en kødklump uden bevidsthed er blevet til en kødklump med bevidsthed. Det har de ikke vist endnu, så de har alligevel et forklaringsproblem. På måde har Martinus ikke det, fordi bevidstheden er der bare. Og dertil lægger Martinus, at jeg, det er ikke en kvalitet ved bevidstheden, det er jeg, der ejer bevidstheden. Vi siger, at jeg går, jeg spiser osv., men det er altså det her jeg, det har altså den her bevidsthed. Så for Martinus, så er jeg og bevidstheden og det hele, det er altså en evigt eksisterende ting. Og det bliver altså noget meget centralt i Martinus' forklaring, ikke sant? Fordi hvad er livet for noget? Hvad er livet for noget? Jamen det er altså bare noget, der er der. Og livet, det er simpelthen alt, hvad der eksisterer. Og det vil altså sige, i uendelighed nedad i mikrokosmos og i uendelighed op i makrokosmos, simpelthen hvis man forestiller sig alt, hvad der eksisterer, det er på en måde livet. Det er universet. Og det er så Martinus' udgangspunkt. Det er noget levende. Og så begynder det jo at blive helt anderledes at se på det. Jeg skal også lige fortælle, at Martinus han taler om nogle meget store udviklingsforløb, lidt opvisning i, hvor hurtigt det er. Jeg har også spillet bordtennis. Cellerne er levende væsener, og de har et udviklingsforløb igennem den fysiske verden her. Og
Og jeg skal måske lige sådan sige, at den her indigofarve, det er mineralrigt, og den røde farve, det er planterigt, og den orange farve, det er dyrerigt, og den gule farve, det er et rigtigt menneskerige. Jesus sagde, mit rige er ikke af denne verden. Altså, det er sådan en anden verden, hvor man altså er 100% kærlig og human. Og så kommer der altså også nogle åndelige verdener, som jeg ikke kan nå at komme ind på i foredraget, men måske senere. Men det der ideen i det, det er, at vi udvikler os i al evighed, på samme måde som når man ruller en snemand, eller en snebold om vinteren. Hver gang man har rullet en gang, så har man lagt et lag til sin vækst. Vi har engang været molekyler, vi har engang været celler, og vi har engang været organer, og nu er vi organismer, og ude i fremtiden, så bliver vi kloder og galakser og solsystemer og galakser, det er sådan, at det vokser. Så Martinus har lavet en meget stor forklaring af det hele. Jeg måske også lige glemt at forklare, at Martinus er jo en dansk forfatter, filosof, som blev født i 1890, og i 1921, der fik han en stor åndelig åbenbaring eller oplevelse, og der fik han, hvad han selv kaldte for kosmisk bevidsthed. Han forklarede, at han kunne opleve livets love, livets sandhed og livets principper, og det forklarede han så i de sidste 60 år af sit liv. Så fra han var 30, han var 90, forklarede han alle de analyser. Og han startede som hyrdedreng, arbejdede i mejeriet og var bare ved mejeribruget. Og han sagde selv, at han var et levende eksempel på, at man kunne komme til den største viden i verden, uden at have studeret. Og nu har jeg lige en lille vits med her i køkkenet, når vi er kommet hertil. Fordi så kom der en gang en mand og sagde til Martinus, jamen jeg kan da ikke se, du siger jo bare det samme, som Steiner har sagt. Der er jo ikke noget forskel på det. Jo, svarede Martinus, se Steiner, han beskæftiger sig jo kun med menneskene, men forstår du, jeg beskæftiger mig jo også med det der med mælkevejene. Nå ja, det er klart, du er jo majorist. Men hvis man kan gå med til, at universet er et levende væsen, så har man tid til at lave en tegning, som går ud på, at herinde midt i, der har vi ikke levende væsen, men jeg, det er skaberen, og det er den skabe evne, og det har så et skabt resultat. Vi har et fysisk legeme, men Martinus fortalte også om, at vi har følelseslegeme, intelligenslegeme, intuitionslegeme, hukommelseslegeme og det estetlegeme. Men altså, hvis nu det er sådan, at liv, det er bare noget, der eksisterer. Det er evigt, det har altid været der, det er årsagsløst. Universet har så at sige altid været der, og det har altid været levende. Og det er jo dejligt, så behøver man ikke at forklare flere ting. Det er meget mere svært at forklare, hvordan livet, hvordan universet er opstået. Martinus kan give en logisk forklaring på alting, fordi han har en evig fortid. Man kan faktisk sige, at den der skabelsesberetning er en lille smule naiv, fordi det begynder med, at Gud skaber verden på 6 dage, og i fascinen så er det cirka 6.000 år siden. Men det er næsten ligesom naivt at sige, at det hele eksploderede for 14 milliarder år siden, der begyndte det. Fordi man kan altid gå tilbage til begyndelsestilstanden og spørge, hvorfor begyndte det sådan? Hvorfor fik menneskene mere intelligens end aberne, eller hvorfor eksploderede det? Man kan kun forklare noget logisk, hvis man altid kan gå tilbage i fortiden og forklare det, hvad der skete i fortiden. Og skal man så have en total logisk forklaring på alle ting, så bliver man nødt til i al evighed at kunne gå tilbage til en evig fortid. Og det er altså det, der er basis i hele Martinus' logik, at vi har et evigt liv, og vi altid kan gribe tilbage til fortiden. Jeg skal slet ikke diskutere eller argumentere for reinkarnation her. Det er ligesom en grundlæggende forudsætning, at liv det er bare noget, som eksisterer. Jeg har et jeg, og det er bare noget, som eksisterer. Jeg har en bevidsthed, det er bare noget, som eksisterer. Altså, det er ligesom det grundlæggende i Martinus' noget kan ikke blive til ingenting. Det er der bare. Og her udenom har vi så det ene univers, som også har et jeg, og det har også en skabe evne, og det skabte resultat. Det er 6 tilværelsesplaner, hvor vi kender mineralrige, og planterige, og dyrerige, og det rigtige menneskerige. Så kulminerer intelligensen i visdomsrige og intuition i den guddommelige verden, og her er vi i salighedsrige, i slutningen af mineralerne. Men det bliver, så bliver livet pludselig noget fuldstændig anderledes. Så bliver livet en vekselvirkning mellem 2 levende væsener. Og altså, man kan måske sige, at jordkloden er et levende væsen. Men så må jordkloden jo tænke, så må den have ønsker og planer og idéer. Det kan måske være lidt svært at forstå, men de kulturer, som menneskene har opbygget, de viser jo nogle gange, hvad, altså hvis der har været nogle tanker i nogle store kulturer, så viser det, hvad jordkloden har tænkt på. Men det bliver selvfølgelig meget svimlende, hvis det evige, uendelige univers er et levende væsen. Hvad søren tænker universet på? Hvad sysler universet med? Hvad har det gang i? Men der mener Martinus altså, at al livsoplevelse, det er en vekselvirkning mellem 2 levende væsener.
Jeg læste engang en bog, som hedder Den 9. indsigt. Den er sikkert mange af jer, der har læst. Og det er jo sådan mange af livets spilleregler, som forklarer på en meget spændende måde. Næsten ligesom en kriminalroman. Det er ligesom Da Vinci-mysteriet. Det er også sådan en helt kriminalroman, der tager nogle religiøse temaer op. Men der sker der noget under den der dramatiske historie, og så lige pludselig dukker der et menneske op og hjælper en, og siger noget og fortæller en. Og så er jo indsigten, intet af det, man oplever i livet, er tilfældigt. Alt, hvad vi oplever, det er en meddelelse til os. Og der blev det serveret på sådan en meget spiselig måde, at mange de kunne ligesom godt komme med til, ja, det er klart, man oplever ikke noget som helst, der er tilfældigt. Det er også helt utroligt med det, Martinus er inde på. Alt, hvad vi oplever, det er der en mening bag. Men hvorfor kan det være det? Hvordan er der det? Og der forklarer Martinus sådan, det er fordi, at det er simpelthen, livet er en samtale mellem to levende væsener. Man kan også sige, at vi er i en livets skole. Og jeg vælger et symbol her, som er næsten det samme. I kan igen genkende, at herinde i midten er der et levende væsen, her udenom er det levende univers. Jeg har valgt det, fordi at under de to streger der har vi den fysiske verden, og herover har vi den åndelige verden. Og Martinus, han kan stille hele sådan med intuitiv enkelhed og klarhed på en meget enkel form. Han siger, at meningen med den fysiske verden, det er udvikling. Det er, at man skal lære noget, og mineralerne har nul bevidsthed, planterne har lidt bevidsthed, dyrene har mere bevidsthed, vi har mere bevidsthed end dyrene, og vi skal få de rigtige mennesker. Og når vi slutter i den fysiske verden, så er vi blevet kristusvæsener, vi er blevet gudevæsener, vi får kosmisk bevidsthed. Meningen med den fysiske verden, det er at udvikle sig til fuldkommenhed. Og derfor kan han også sige, at den fysiske verden, det er livets skole. Vi går alle sammen i livets skole, og vi er alle sammen udsat for livets direkte tale. Livet taler til os. Og jeg har bemærket, at Martinus nogle gange bruger de samme fire ord, hvad livets direkte tale er udtryk for. Det er udtryk for underholdning og kærlighed. Det kan vi jo nemt gå med til. Det er dejligt. En gang imellem så er livet der underholdende, og det er dejligt. Men det er også udtryk for opdragelse og undervisning. Og det er nogle gange, når vi så bliver holdt lidt i ørerne måske. Ja, man kan selvfølgelig også godt blive undervist af noget behageligt og noget kærligt, men især er det det, når vi har smerter og lidelser om udgang, så er det fordi, vi skal lære noget af det. Har man selv haft lidelser, så kan man bagefter få medlidenhed. Har man selv været i nogle bestemte lidelser og ser et menneske i de samme lidelser, så kan man jo lide med dem, så får man medlidenhed. Og hvis man har følt smerte og ser andre i det, så får man medfølelse. Medlidenhed og medfølelse. Det er det samme som humanitet og kærlighed, og det er det, vi skal udvikle. Og derfor forklarer Martinus, alt hvad vi oplever i livet, det er godt, men det er ikke lige behageligt altså. Og der er jo så den her undervisning og opdragelse. Det kan nogle gange godt føles særdeles ubehageligt, men det er meget vigtigt at forstå, at der er en mening med det. Faktisk så har alle mennesker et grundlæggende behov for at se en mening med tilværelsen. Og hvis meningen med tilværelsen totalt forsvinder, og kommer i store problemer, så får man tit lyst til at gøre selvmord. Altså livet er meningsløst. Altså det næste holder mennesker i live, det er, at de kan se en mening med det, og til sidst. Og det ved jeg også, at hvis naturvidenskaben virkelig kørte lignende fuldstændig ud af deres egen teori, så måtte jeg også se, at livet var totalt meningsløst. Og så kunne for den sags skyld lige så godt gøre selvmord med det samme. Altså det har overhovedet ikke nogen mening. Derfor er det meget vigtigt for mennesker, at se den mening. Det fortælles også om de der mennesker, som er i koncentrationslejre. Så længe de har en mening at komme hjem til, for eksempel komme hjem til sin kone eller sådan noget, så overlevede de. Hvis så konen var død eller fundet en anden kæreste, og de fik det at vide, så døde de i løbet af en uge, så bukkede de under, fordi at de havde ikke nogen mening med det. Og det, der er så værdifuldt i Martinus' kosmologi, det er at forstå meningen med mørket og meningen med lidelsen. Og det er jo så det her med, at den energi, man sender ud, den kommer tilbage, og når man så altså gør noget godt, så kommer det tilbage med noget godt, og gør noget, som er ubehageligt mod andre, så kommer det tilbage med et svar med ubehag. Så man får altså det tilbage, som man har sendt ud, og det får man tilbage som en undervisning eller som en opdragelse. Så livets direkte tale, det er jo udtryk for underholdning og kærlighed, men også undervisning og opdragelse. Og det er virkelig en samtale. Her er Martinus tegnet et jeg, et menneske, og det er så det levende er. Nu lyder det måske lidt religiøst, hvis vi siger guddommen, men hvis jeg har lidt svært med det, så vil jeg gerne sige livet i stedet for, eller sige universet. Livet, universet, guddommen er altså i kontakt med hver enkelt levende væsen, og det er en åben kanal. Og livet er ikke absurd teater. Det er en mening med alt, hvad vi oplever. Og den her karma-lov, eller skæbne-lov, den energi, man har sendt ud, den kommer tilbage. Det har ikke noget med straf at gøre. Det der handler om, det er, at det er livets pædagogik. Det er kun noget, vi skal opleve,
for at lære af det. Og nogle gange så kommer jeg sådan selv lige med nogle banale eksempler, bare for at forklare, hvordan jeg nogle gange kommer lidt på sporet af det. Og min mest berømte historie, det er jo frimærkerhistorien, hvor jeg engang modtog et brev, hvor frimærket ikke var stemplet. Og jeg er jo gammel frimærkersamler, må jeg tilstå. Så jeg vaskede jo frimærket af og tørrede det med to aviser og to nymodens limstift, og satte frimærket på en ny konvolut og sendte det afsted. Så der har jeg jo rigtig været kriminel og snydt postvæsen for et par måneder. Så gik der 3 uger, så fik jeg et brev fra en statslig institution uden frimærke. Og det var i gamle dage, da man skulle ned på posthuset og betale strafporto dernede for at få brevet udleveret. Det blev jo godt irriteret. Så gik der nogle timer, så koblede jeg sammen. Nå, jamen du snød jo et frimærke, og så fik du et brev, hvor det var ustemt, hvor det ikke var frimærker på, at du betalte. Så tænkte jeg, der er en sammenhæng der. Livet taler til mig. Det var sådan en lille banal eksempel. Der var sådan en gang, at jeg var blevet meget forelsket i en svensk pige. Hun havde lovet at skrive til mig. Hver dag så får jeg ud til, det var sådan en brevspræk, jeg kunne høre, når postbydet var der. Og så blev jeg jo skuffet og ked af det, og irriteret og vred og sur. Og der gik 1 uge, og 2 uger, og 3 uger. Der kom stadig ikke noget brev. Der kom igen alle mulige negative følelser. Så til sidst, så gik jeg en lang tur i parken til, hvad er det her for noget? Hvad vil livet lære mig? Jamen måske er det så enkelt, jeg vil gerne have et brev. Må der er nogen, der gerne vil have et brev fra mig? Det kan jo ikke sådan være, hvis der er 1 million mennesker, der ønsker at få et brev, og det er ikke nogen, der gider at skrive, så kan det ikke lade sig gøre. Det må jo være en balance i det, altså. Hvis man selv gerne vil have et brev, så burde man også selv have et brev. Tænkte, er der nogen, der vil give brev ud af for et brev fra mig? Jeg tænkte, at min danske ekskæreste, hun ville blive glad. Så gik vi hjem og skrev et brev, og det varede ikke mere end 10 minutter, så ringede telefonen. Og så var det enten svensker, der var i røret der. Det var da helt utroligt. Altså jeg følte, I kender godt det der, hvis nu man skal ringe til sin mor eller sådan noget, så sagde hun, det var mærkeligt, I havde lige tænkt på at ringe til, eller omvendt, ikke sandt? Jeg tænker på at ringe til min mor, og så ringer hun op i samme øjeblik. Og det følte lidt af det samme, at faktisk så findes der også en slags telepatisk kontakt med livet. Altså når man ligesom begynder at snakke med livet, hvad er det, du vil lære mig af det her? Når jeg skal selv lære at skrive, så gjorde jeg det, så godt svaret. Jeg har også sådan en lille banal forestillelse, at jeg så op i Martinus Center Klint, hvor der var under, de ligger op i Nykøbing Sjælland, og der vendte jeg stadigvæk på brevet fra den skønne der. Det var så lå, det skulle komme før weekenden, og det kom ikke, og mandag, det var der heller ikke. Og jeg gik ned fra campingpladsen op på receptionen, og gik ind og så, der var ikke noget brev. Og så huskede jeg lært om, så sagde jeg, tak for undervisningen, jo, jeg skal nok huske det, jeg er meget glad for det. Og det er jo en anden måde at tage det ubehag. Man kan faktisk sige, alt ubehag, man oplever, man har en chance for at lære noget nyt. Man har en chance for at se det. Så man skal næsten sige, hver gang der er problemer og smerter og sådan noget, så skal man sige, det er da dejligt med nogle udviklingsmuligheder. Det er da dejligt, nu har jeg en chance for at lære noget, og jeg ikke oplevet den her vanskelige situation, så ville jeg ikke have kunnet lære noget af det. Og da jeg så kom tilbage til min campingvogn, så lå brevet der som et mirakel. Så var der så en af mine svenske venner, som jeg ved desværre havde fået med i hånden og brugt med det hele weekend og glemt at give mig det. Men det kom lige præcis de 5 minutter, hvor jeg var væk fra kampen, og det kom lige præcis, mens jeg så gik og tænkte, tak for undervisningen, jeg er glad for det. Så følte jeg igen, at det var sådan en slags telepatisk kontakt. Jeg kan også indrømme, at jeg engang har brugt en togbillet 2 gange. Det kender godt nok. Når det er sådan en retogbillet, hvis jeg selv klipper den, og man har den, der rejser 2 gange, så kunne jeg bare bruge den en anden gang på hjemrejsen, ikke sandt? Og så gik det måske ikke mere et par måneder, fordi jeg passer altid godt på mine pengesedler og mine billetter og sådan noget. Og så havde jeg også sådan en halv returbillet. Den var væk. Altså, det må jeg have tabt den, eller så er den blevet dematerialiseret. Og så i stedet for at ærge mig meget over, at billetten blev væk, så tænkte jeg, nu... Jeg apropos min frimærkehistorie, nu har jeg sagt det i foredrag, så det har jeg aldrig gjort siden. Men så for nogle få år siden sendte jeg en stor pakke, som Martinus interesseret i Ungarn. Han havde jo så set, at det var 20 kroners frimærke, som ikke var stemplet. Så det returnerede han til Danmark og sagde, det kan du godt bruge igen. Så kunne jeg stå for friskes, så brugte jeg det igen. Og så om sommeren, så havde de russiske gæster i Martinus Center. Og de har så lige glemt at sætte 25 euro på frimærke. Og så ved jeg godt, så får man 19 kroner i. Og det lå så op i receptionen, at Martinus Center skyldte på 20 kroner og sommeren. Og det kan vi altså ikke. Det synes jeg, det kunne jeg ikke have levet med, at Martinus Center stod som skylder i postlæs, så jeg ikke helt betalte 20 kroner og sagde, tak for den ihærdige undervisning. Det er sådan lidt banalt eksempel, men jeg mener, at hvis folk begynder at lægge mærke til sådan nogle ting, så begynder man at kunne mærke faktisk, at livet er levende, at man faktisk altså næsten kan begynde at få en vindende liv, at livet taler til en. Og specielt jo altså, hvis man er inde på det her med skæbnelån, altså det, man gør mod andre, det kommer tilbage, så kan man også begynde at få den der fornemmelse af, at livet var meningsfyldt. Nu glemte jeg også lige
lige en lille vits i forbindelse med det her med magien. Det ikke har nogen begyndelse. Man kan ikke rigtig forklare tingene, hvis det har en begyndelse. Og der var engang en elektriker og en snedker og en gardner. De kom op og skændte sig om, hvem der havde det ældste erhverv. Og det var ligesom meget flot at have det ældste erhverv. Så sagde snedkeren, nej, jeg har i hvert fald det ældste erhverv, fordi I forstår jo, hvis ikke det havde været der med Noras ark, så havde vi ikke været her i dag. Så Noras, det må jo have været en snedker, der lavede Noras ark. Ah, sagde gardneren, altså, I har vel hørt om paradisets have, så hvem tror I det andet er paradisets have? Ja, det må jo have været en gardner. Jamen, sagde elektrikeren, jeg ved jo godt, hvordan det begyndte i Bibelen, det der med Gud der i starten af Bibelen. Så hvem tror I, der trak kablerne, før Gud sagde, at det er lys? Men det er også bare det med det, altså. Det har ikke nogen begyndelse, det har altså altid været på den måde. Det, som jeg synes, altså det her med at have tillid til livet, ikke sandt? Det har jo noget at gøre med den relation, man har til livet. Og normalt så siger man jo sådan, at det er Gud, som skaber mennesket i sit billede. Altså meningen med den fysiske verden, det er, at vi skal blive gudevæsener, vi skal blive kristusvæsener, vi skal blive fuldkomne væsener. Det er Gud, der skaber os i sit billede, ikke? Men Martinus siger, at på mere primitive trin, så er det faktisk menneske, der skaber Gud i sit billede. Man kan også godt sige, at det er menneske, der skaber livet i sit billede, ikke sandt? Fordi hvis man selv er en drabelig hævner og dræber osv., så må Gud også være en hævner og en dræber. Bare lidt værre, ikke sandt? Og der har man så fået de der begreb med den hævnende og den straffende Gud, ikke sandt? Den strenge Gud, ikke sandt? Og det mener Martinus, det er ikke med virkeligheden at gøre, men det er jo bare fordi, når mennesker selv kan hævne og straffe, så må Gud også være det. Og der er det så måske også, at man kommer til det her. Det er det, der i virkeligheden er det springende punkt i at have tillid til liv. Fordi vi skaber liv i vores eget billede. Altså det vil sige, altså, hvis jeg nu selv snyder og fåber og egoistisk og rager tæmmer og sørger for mig selv, jamen, så er det ikke det andet grund til at tro, jamen altså, så gør de andre jo også det, ikke sandt? Altså, så derfor er det ingen grund til at føle sig særlig tryg ved det. Så altså, fordi at man kommer meget nemt til at opfatte livet sådan, som man opfatter sig selv. Så på den måde er det jo, kan man sige, op til en selv, hvor meget tillid man vil have til livet efter, hvordan man selv er. Altså for eksempel, jeg gider ikke hjælpe andre. Men sådan et menneske kan det ikke andet få det indtryk af livet. Livet hjælper da sikkert heller ikke mig. Men hvis mennesker ligesom siger, at jeg elsker at hjælpe andre, jeg vil gerne hjælpe andre, så videre, ja, så får jeg nok også selv hjælp, ikke? Det går lidt dårligt med økonomien. Nu giver jeg lidt penge her, lidt penge der, sådan. Så får jeg nok også, når jeg trænger til det, ikke sandt? Det lader sig sige, at hvis man selv er meget generøs, så får man også måske den opfattelse, at livet er også generøs, ikke? Og det er jo så det der med at have tillid til livet, ikke sandt? På en måde handler det virkelig også om at have tillid til sig selv, eller det handler om en slags selverkendelse, ikke sandt? Fordi altså, på de punkter der, hvor man ikke har tillid til det ydre, altså hvis man for eksempel ikke selv vil hjælpe andre, så går man også rundt med det der opfattelse, at man skal ikke sandt. Det regner med at få nogen hjælp her i livet, se bare hvor egoistisk alle de andre er, og hvordan det fungerer. Så på den måde kan man også bygge en mere tillid til livet op. Og Martinus han forklarer jo kort og godt ud fra skæbneloven, at den ydre verden, det er spejlbilledet af en selv. Så det vil altså sige, at den skæbne, man møder, det er i virkeligheden et spejlbillede i sig. Normalt, når man ser på tingene med fysiske øjne, så er det de andre, som er skyld i mine problemer. Hvis det er en kone, der har en mand, der er alkoholiker, det er da klart, det er manden, som er årsag til problemerne. Hvis man har et par vilde uopdragne sønner, ikke sandt, så er det dem, der ødelægger hele familien. Eller så er det chefens skyld, så er det kollegaernes skyld. Altså, det er altid de andres skyld, og det er 100% logik, når man er materialist og kun kan se det med fysiske øjne. Men det er noget andet, hvis man har det her med skæbne eller karmaloven med. Og det har Martinus tegnet et symbol over. Og jeg vil heller ikke ind i sådan en lang række, hvad skal man sige, religiøse eller åndelige diskussioner. Men blot sige, at Martinus mener, at skæbneloven det er en naturlov. Og den naturlov er baseret på, at en bevægelse kan ikke gå efter en ret linje. Og der var en gang, jeg gerne ville undervise i fysik i gymnasiet. Og selvom jeg er ingeniør, så har jeg lært meget fysik, men ikke nok. Og astronomi havde været fint lært. Så tog jeg et astronomikursus på universitetet for at få lov til at undervise i fysik. Og der var jeg altså nødt til at tage astronomi et, hvor jeg lærte om universet. Og lærte om Big Bang. Og der skal man så for at forstå det, så har man et kosmologisk princip, som siger, at vi regner med, at universet er omtrent ens i alle retninger. Det er ingen grund til at tro, at der er 4 galakser i den retning, men i den retning. De er omtrent ens.
og så skal man så bruge Einsteins relativitetsteorier. Og hvis man gør det, så kommer man til, at man kan ikke bruge den plane geometri, altså den flade geometri. Det har den konsekvens, at rummet, det må krumme. Og jeg havde lejlighed til at drikke te sammen med Martinus kort tid efter eksamen, og et par måneder før han døde, så spurgte jeg Martinus, er det rigtigt, at rummet krummer? Han svarede prompte, nej, det er energierne, der går i kredsløb. Det synes jeg var lidt sjovt, altså det var sådan en fundering, jeg selv har haft. Hvis nu altså det virkelig er rigtigt, som astronomerne siger med Einsteins relativitetsteori og sådan noget, at universet i virkeligheden krummer, altså det må man sige, hvis de har ret, så eksisterer den rette linje ikke. Alt i realiteten, i virkeligheden, det krummer, ikke sandt? Og hvorfor krummer det så? Jamen det er måske fordi, at energierne går i kredsløb. Så Martinus, han ser altså skæbneloven som en naturlov, og han har skrevet mange forskellige små bøger. Han har skrevet en bog, der hedder Den ideelle føde. Det er bog nummer 5, hvor han anbefaler den vegetariske kost. Der kommer han ind på det. Der siger han, hvis man gør en handling, hvis for eksempel man spiser kød eller slår dyr ihjel, så har man begået et mord. Og så har man ikke selv beskyttet mod, at blive slået ihjel. For eksempel for dyr, så er det en ulykke at blive slået ihjel. Så siger Martinus, så kan man godt risikere selv at få en ulykke. Martinus mener, at årsagen til, at man dør i trafikulykker og flyulykker, måske også i krigshandlinger, det er, at man selv har været årsag til andres død. Så han siger, hvis man har beskyttelse mod ulykker, så skal man blive vegetar. Men det er jo, der havde jeg faktisk en mærkelig historie. Jeg var lidt brysk i en spørgetime, og så sagde jeg, ja, det er jo lidt mærkeligt, hvis man sidder med en bøf på tallerkenen, så risikerer man at få en bil i nakken. Og så lidt senere i spørgetime, så var der sådan en gammel 80-årig mand, som for første gang var i Klint. Ja, for 2 år siden, så havde han en lille trafikuheld. Han kørte og skulle dreje, og så holdt han i midten og ventede. Og lige pludselig, så var der en bil, der kørte op bag i ham, altså han fik jo nærmest en bil i nakken. Og han er gået i 2-3 år, kunne ikke forstå hvorfor. Så helt spontant kom jeg til at sige det der i spørgetimen. Så nu kunne han altså godt se, at det var måske, altså det var, at han var ledt til den spørgetime, fordi han havde ønsket at få et svar på det. Han kunne slet ikke forstå, hvorfor han skulle have den bil i nakken. Men det jeg vil hænge med det, det er, at Martinus forklarer, det er blandt andet også i en lille artikel, der hedder Syndernes Forladelse. Det er i Kosmos nummer 2. Martinus Institut har et tidsskrift, der hedder Kosmos, og i nummer 2, 96, er der en artikel, der hedder Syndernes Forladelse. Og der skriver han om, at når man har gjort en handling, så bliver den handling transformeret til princippet i det. Så det vil altså sige, at hvis man spiser en bøf, så er det principielt i det, det er, at man har været årsag til et dyr for at opleve en ulykke, og så kan man selv komme til at opleve en ulykke. Det er jo ikke det med detaljen, det med tallerken og bilen, det er to helt vidt forskellige ting, men altså i princippet, så er det altså en, der dør ved en ulykke. Og der siger Martin så meget mærkeligt, at sådan en energiimpuls, den bliver sendt ud i universet med hastighed som over lysets hastighed. Normalt siger man inden for naturvidenskaben, at lysets hastighed er den højeste hastighed. Men man siger, at man kan godt gå over lysets hastighed, så går man til i den åndelige verden, så bliver det dematerialiseret. Og hvis der er nogen i den åndelige verden, der går under lysets hastighed, så materialiserer det sig her. Det lyder måske lidt fantastisk, men engang så troede man vel ikke, man kunne komme over en lydens hastighed, så gik man jo igennem lydmuren alligevel engang, så måske kan man også komme igennem lysmuren. Men det, man synes altså vil forklare med det, det er, at de energier, man sender ud, de kommer altså tilbage til en. Men livet er ikke en karma-robot. Livet er sådan en anretning, som sørger for, at man får sin skæbne tilbage, så livet bliver en meningsfuld samtale. Der var en foredragsholder engang, Måns Møller, som brugte det billede med, hvis nu man sidder i kontroltårn på en flyveplads, og der er 10 flyver, der skal lande, så må ham, der sidder i kontroltårn, sige, nu tager vi fly nummer 2 først, og så tager vi nummer 9, og så tager vi nummer 3, men de skal jo lande alle sammen, men han kan jo ligesom bestemme, hvilken rækkefølge de skal komme i. Og sådan er det også, Martinus forklarer faktisk, at et levende væsen ser sådan ud. Vi har altså energibuer, som går ud, og han siger, de går millioner af lysår ud i rummet, så i virkeligheden er vi sådan en hel energikugle, hvor de der energier går ud, og hvornår de kommer tilbage. Hvis jeg bestemmer mig for at gå i en vis retning, så kan de jo tage noget af min egen karma og give mig tilbage. Går i sådan en anden retning, så der findes altid masser af karma at tage af. Så al den karma, den skæbne, jeg får tilbage, det er livet, der taler til mig, men det er mit eget, som kommer tilbage. Ikke for at straffe mig, for at belære mig. Og der har Martinus så vist på det her symbol, men de samme skæbne buer i violet farve. At her har vi et levende væsen. Det er evigt. Det har et evigt jeg. Det har en skabeevne. Det er den overfysiske struktur. Og det er den fysiske struktur. Det her, det er det nuværende liv.
Og her imellem har Martinus tegnet to linjer, hvor han skriver om reinkarnationsprincippet. Han siger, det fungerer ligesom med søvnen. Søvnen, det er dødens lillebror. Når man falder i søvn om aftenen, så kan man jo fortsætte næste morgen, der hvor man slap aftenen før, som præcis den samme person. Det er jo ikke sådan, at jeg lige pludselig vågner op om morgenen og siger, Gud, jeg bliver til en gris, eller sådan et eller andet. Jeg vågner jo præcis som den samme person, som jeg var aftenen før. Og det er altså Martins opfattelse af reinkarnationsprincippet, at man kommer tilbage præcis som det samme væsen, man var før. Man bliver født med den samme personlighed, med de samme talenter, med de samme evner, altså 100%, som man var før. Så med de gule farver her, det er altså fortiden, så det her det er altså de tidligere liv. Og her kan vi så se de her skæbne uger igen. Og den skæbne, jeg har i dag, det er konsekvensen af noget, jeg har gjort tidligere i det her liv. Eller i tidligere liv, eller i endnu tidligere liv. Men pointen er altså, alt hvad jeg oplever, det er 100% retfærdigt. Jeg kan kun komme til at opleve det, jeg selv har sendt ud. Og så kan man så også sige, når jeg spørger sig, kan man forandre sin karma, sin skæbne? Og der kan man sige, ja, det kan man godt. Men det, man har sendt ud, det er man nødt til at tage tilbage. Men hver sekund er man medarbejder på en kommende skæbne, der kan man bare gøre noget andet. Der var engang en mand, som havde oversat en del for Martinus, og så fik han nogle problemer. Så sagde han til Martinus, det kan jeg altså ikke forstå det her. Nu har jeg hjulpet dig og været så god og kærlig at oversætte det her. Hvorfor skal jeg så have de her problemer? Ja, men altså, det er gode, du har gjort nu, det kommer jo tilbage med nogle gode virkninger senere. Men de problemer, du har nu, det skyldes jo noget, du har gjort i din fortid. Og det er også en mand, som omgiver at give Martinus mange penge, og så bliver han meget syg. Så beklager han sig også til Martinus. Hvordan kan det være? Nu er jeg blevet meget syg, og nu har jeg givet så mange gaver. Jamen, svaret var jo igen det samme. Jamen altså, grunden til, at du er syg, de har nogle årsager i fortiden, ikke? Og det at du har givet gaver, det kommer tilbage. Så man kan næsten ikke sådan lave aflejshandel ved at give en gave, så tror man kan slippe for nogle af de gamle virkninger. Jamen det der er pointen i det, det er at se meningen med smerten og lidelsen. Og det er altså det. Det er aldrig andres skyld, at man har smerter i det. Det er altid ens eget, der kommer tilbage. Det er selvfølgelig meget godt at kritisere, nu skulle du høre, hvor dum han har været, og nu skulle du høre, hvor fræk han har været. Ikke? I virkeligheden, så fortæller man over sig selv, hvis man bliver lidt bevidst om det, så bliver man lidt mere tilbageholdende med at kritisere andre mennesker, for man står bare og røber sig selv, og fortæller om alt det, man har lavet. Jeg har som også tit selv meget svært ved at tilgive andre mennesker, så jeg lavede engang en spøjt med min kammerat. Han sagde, at du skulle tage og skrive en liste over den, du ikke kan lide. Og så skulle du bede for dem og tænke positivt på den. Så jeg sagde, at man tror, jeg er millionær. Jeg bliver nødt til at vente til mit papir udsandt. Men det er selvfølgelig, hvis man virkelig vil arbejde bevidst med på sin egen udvikling, så gælder det jo netop om at tænke positivt på dem, man ikke kan lide. Men normalt så ser man det jo som dem, der er årsag til mit problem. Men et godt lille råd, når det er trigtigt, som jeg får for mig selv, det er, i stedet for at skælde ud og kritisere dem, ikke også, så at sige, goddag kollega, altså i sit eget hoved, de mennesker, som man er mest indigneret og mest oprørt og mest sure og vrede over, ikke også, det gælder om at sige, goddag kollega, nu spejler det der mig selv, så er man jo knap så frygtelig efter at skælde dem ud, fordi så skælder man i virkeligheden sig selv ud. Og man kan også sige, at to dummeste ting, man kan gøre her i livet, det er at være i krig med andre mennesker, og det er at være i krig med universet. Og det er man faktisk. I det øjeblik, man er sur og vred på andre, så er man i krig med et andet menneske, men man er også i krig med livet. Ikke? Og det er selvfølgelig klart, at når man er i sådan en tilstand, så kan man ikke rigtig have tillid til livet, fordi man er i krig med livet. Og derfor er det jo også meget svært for mange mennesker at have tillid til livet, for det kan man slet ikke have, hvis man er i krig med livet. Og Martinus taler også om det her med gudsforhold, altså det er så livet, og han siger, at man skal ikke tro på, at hvis nogen siger, jeg har et godt forhold til guddommen, men jeg har et dårligt forhold til mine medmennesker. Fordi alle levende væsener er jo celler eller organismer i guddommen. Og man kan også sige, altså, at det ikke er godt at komme i strid med livet, eller for den sag med skyld med guddommen. Det var en gang, jeg var på Martinus Institut, så var der en eller anden, jeg tror næsten, jeg må sige skør, en sindssyg dame, der ringede, og hun snakkede og snakkede. Jeg hørte jo der på hende, så jeg synes, hun virkede helt sindssyg. Og så til sidst, så fortalte hun også, at hun forbandede Gud langt lidt. Hun blev meget vred på Gud, ikke sant? Så tænkte hun, at det er derfor, hun blev sindssyg. Men uanset den historie, så er det altså det. Det er ikke godt. Tankerne kortslutter. Altså, man ødelægger sin egen sundhed. Man ødelægger sin egen livskraft. Man kan ikke lave noget, der er værre, end at komme i krig med Gud. Det er også det samme som at komme i krig med livet. Og er man det, så er der i hvert fald slet ikke nogen grund til at have tillid til livet.
Jeg kan lige fortælle dig en historie. Det var en weekend en gang, da var jeg så generøs, at jeg gav 1000 kroner væk. Og mærkeligt nok, inden weekenden var gået, så fik jeg en gave på 1000 kroner. Men desværre, det jeg fik tilbage, det var svenske kroner. Så jeg undrer mig også lidt over at gå op i Karma-banken, at de tog byer, og jeg spillede på børsen der. Men det var også engang en meget fattig mand ude på heden i Jylland. Det voksede så lidt ude, så til sidst så han ikke anden udvej om at skrive et brev til vor herre. Han bad og bad, og han fik ingen penge, og så skrev han et brev, om vor herre ikke godt ville sende ham 10.000 kroner, for nu kunne han altså ikke klare sig. Og så skrev han til vor herre ude på konvoluten og sendte brevet afsted. Og så der ved postvæsen, hvad søren skal vi gøre for sådan et brev? Hvor skal vi sende det hen? Det er det med julemanden, ikke? Det skal op til Grønland, og når det står vor herre, hvor skal man så sende det hen? Og ja, Mærsk McKinney Møller, det er jo den rigeste mand i Danmark, så han fik jo brevet der. Han er jo sådan lidt påholdende, han passer jo på sine penge, men han er jo lige sådan lidt snigere, der lige tænker nogle gange, at det der kunne være, så han fik brevet der. Så han bestemte sig alligevel for at sende de 5.000 kroner til ham manden over i Jylland. Og han blev meget glad, og han satte sig ned, og så skrev han så sådan et takkebrev til Gud der, og han sagde, mange tak for pengene. Men næste gang, så vil jeg nu være glad for, hvis du ikke sender dem igen, Mærsk McKinney Møller, for han beholdt halvdelen af pengene. Nej, det er netop det ved det, at med hensyn til Karma-banken, der er der ikke nogen renter eller nogen gebyrer. Altså, der er det præcis det, man giver ud, det får man tilbage. Og der har man jo også sådan en slags relation med livet. Nu kommer jeg fra sådan lidt til at tænke på det der med, altså at hvis nu for eksempel man beder mig, at hvis nu man har en datter, der er syg, og så beder man om, hun skal blive rask, og man beder år ud og år, og det sker ikke noget, så kan man også blive meget fred på livet, eller skuffet over livet, man kan blive skuffet over guddom. Der forklarer Martinus også, at man kan bruge bønden på en forkert måde, ved at man ligesom vil have nogle egoistiske ting, ikke sandt? Man vil lave om på karmaloven, så kan det ikke lade sig gøre. Livet har sine regler og sine spilleregler. Og for eksempel, nu skal der være fodboldmesterskab, det er verdensmesterskab i fodbold. Danskerne skal desværre ikke være med. Men det er ingen tvivl om, at tyskerne beder om, at de skal få guldmedaljen, og franskmændene, de beder om, at de skal få guldmedaljen, og brasilianerne, de beder Gud om, at de skal få det. Og det kan simpelthen ikke lade sig gøre, fordi at ressourcerne, de stemmer ikke. Altså, der er ikke nok guldmedalje. Der er kun et sæt guldmedalje, og der er 32 lande. Det kan ikke lade sig gøre, det er umuligt. Alle danskere, de ønsker at få 32 millioner i lottogevinst. Der er simpelthen ikke penge nok. Og der er altså også nogle gange, at man skal prøve at se lidt logik i livet. Og så er det faktisk, i forhold til ens eget liv, så kan man jo forstå, vi vil gerne nyde en hel masse ting. Og for at nyde et dejligt velfærdssamfund, så skal der jo præsteres og ydes mange ting. Og når man så, hvis man rent matematisk, fysisk, kemisk eller ingeniørmæssigt regner på det, så kan man jo sige, at hvis der skal ydes så meget og præsteres så meget, at hvis vi skal lige gå, så skal der jo præsteres noget. Og så kan hver enkelt sætte sig ned og regne ud, faktisk. Det kan man sige sig selv. Jamen, jeg vil gerne nyde en hel masse goder, men jeg vil ikke yde så meget. Jeg vil helst yde mindst muligt, bare så meget som muligt. Ikke? Og hvis det lykkes en at få nyde mere, man har nydet, så er man altså et minus for helheden. Og så er man altså med til, at der er nogle mennesker nu, som bliver underbetalt. Og det er jo faktisk, altså jeg synes jo næsten, man kan tillade sig at sige, at materialismen eller etlivsteorien, det er egoismens evangelium. Fordi vi lever kun én gang, så det gælder om at rave til os. Og livet er jo et meningsløst og tilfældigt, og så kan vi lige bare rave til mig nu, ikke sandt? Men hvis man fik det ind i billedet for det første, så er det jo så logisk at forstå, at hvis jeg rager mere til mig, så er jeg simpelthen skyld i, at andre bliver underbetalt. Og det er måske ikke så rart at egentlig gå med den tanke. Og vi har jo sådan en selvopholdelsesdrift for dyreri. Men Martinus siger efterhånden, at vi udvikler en kærlighedsdrift. Altså vi vil hellere give, altså det er ligefrem en glæde at give. Hvis nu man har hjulpet en god ven, så kommer man og siger, tak fordi du hjalp mig, ikke? Så bliver man glad. Og til sidst, man trives simpelthen ikke rigtigt, hvis man ikke har hjulpet eller har givet andre noget. Så det begynder altså helt at forandre sig. Og jeg har taget sådan en bog med herop, som hedder Martinus, som vi husker ham.
som blev købt af ICV. Og der er en, der hedder Nibelvang, som var den første, der snakkede med Martinus, ikke sandt? Der kunne Nibelvang sige, Martinus, han har en åndelig evne. Det kan du tjene mange penge på. Man kan tjene mange penge på at være klarvoyant og så videre. Og så stod Martinus meget strakt på ham. Og det kunne aldrig falde ham ind at bruge sådan nogle evner til sin egen fordel. Han var kun indstillet på at hjælpe andre. Martinus sagde, at han havde kun én interesse. Det lyder måske lidt ensporet. Men ikke, når man hører, hvad interessen var. Han siger, at han havde kun én interesse. Og det var, hvordan han kunne hjælpe menneskeheden. Det var, hvordan han kunne være til gavn, glæde og velsignelse for andre mennesker. Og så begynder man også at få et helt anderledes indstilling til livet, og man begynder også at kunne føle et helt anderledes tillid til livet. Men altså alt, hvad der sker i livet, det er det bedste for os. Også selvom vi får smerter og lidelser og problemer, så er det alligevel det bedste for os. Og det er jo det, jeg vil vise med det her symbol. At her har vi igen reinkarnationsprincippet imellem de her to linjer. Og det der, det er tidligere liv, og det er altså de kommende liv. Og her har vi så det fysiske liv. Og her er en skæbnebue, som man har sendt ud, som kommer tilbage. Og den orange farve, den skal altså vise, at det er noget såkaldt ondt, man har gjort. Man har måske gjort et mord, og så vil man selv møde det samme liv. Men hvis det kommer tilbage i de her liv, kan vi se, at vi begynder at få lidt beskyttelse. Og kommer det tilbage her, får vi endnu mere beskyttelse. Og her er man helt beskyttet. Det centrale i symbolet er den gule farve her, det er flammen her. Det er tilvæksten af medfølelser med livet. Og det er det samme som humanitet og kærlighed. Det vil altså sige, at frugten af alt smerte og lidelse, det er medfølelse og medlidenhed, det er humanitet og kærlighed. Derfor skal man ikke være så bange for livet. Vi er jo tit bange for livet, selv nu jeg kommer til at opleve noget ubehageligt. Bare jeg ikke bliver syg, bare jeg ikke bliver fyret, bare jeg ikke bliver fattig. Altså, man er så bange for livet, fordi det kan ske de værste ting. Men der er der så netop, at det gælder om at forstå, man behøver ikke at være bange for noget som helst i livet. Det bliver aldrig værre, end det jeg selv har gjort. Jeg synes alligevel, det kan være skæmt nok en dag. Men altså, jeg synes alligevel, at det sætter en vis grænse for, hvor galt det kan gå, ikke sandt? Altså. Og så er det så altså netvis, Martinus viser, at det er en mening med det hele, at jeg får det tilbage, fordi jeg skal lære af det. Og det, der er centralt i det her, det er, at vi får kun lidelse, hvis det er nødvendigt. Og det vil sige, at hvis et menneske har slået 1000 mennesker ihjel, hvis det så bliver slået ihjel 117 liv efter hinanden, og så har lært, at man ikke skal slå ihjel, så er det ingen grund til, at man bliver slået ihjel mere, fordi nu har man lært lektien i livets skole, og Martinus mener, at det er intet overflødigt, intet tilfældigt liv. Alt har en mening. Og det vil sige, at hvis der er et område i vores bevidsthed, hvor vi ikke kan gøre fejl mere, så bliver vi beskyttet der. Og det vil sige, kan man så ikke myrde andre mennesker, så er man beskyttet der. Og det vil så sige, at den her gule flamme kunne egentlig også godt tage som et udtryk for vores aura. Martinus taler om, at vi har sådan et åndeligt kraftfelt, og det beskytter os. Og så kan man sige, hernede her, der hviler også mange huller i auraen. Man kan godt nænde at dræbe andre, og derfor er man ikke selv beskyttet. Og der gælder simpelthen en ganske enkelt naturlov, man er selv beskyttet i samme grad, som man beskytter andre. Det er også 100% retfærdigt og rimeligt, ikke sandt. Og de felter, hvor man er ufærdig, der er afrang for tynd, eller så er der huller i det, og så slår det igennem. Her har man fået meget mere medfølelse med livet. Man har fået smerter og lidelser på andre områder i livet. Og så har man fået meget medfølelse med livet og humanitet. Så er det ikke nødvendigt, at man bliver slået ihjel for at... For at komme videre i livet, så har man lært det, så får man altså en beskyttelse på dette område. Og derfor er det jo altså meget vigtigt, at man forstår, at smerten og lidelsen, ikke sandt, det er ikke noget djævelsk, det er ikke noget meningsløst. Det er meget ubehageligt, men det kan give mennesker en utrolig styrke og en utrolig kraft at forstå. Det er livet, som hjælper mig. Så får man jo et helt anderledes syn på livet, hvis man kan komme ind på en sådan bølgelængde. At det er livet, der hjælper mig, den giver mig udviklingsmuligheder, hvis det er ubehageligt, men det kan give folk en utrolig kraft til at tage det, hvis de kan se, der er en mening med det. Det er rimeligt, det er noget, jeg selv har sendt ud, og det er noget, som fører mig frem, at det giver mig altså nogle værdifulde egenskaber. Og der taler Martinus om, at man efterhånden også kan få sådan et forhold til livet, eller sådan et gudsforhold, at man kan begynde at optræne det, han kalder for en mental suverænitet. Hvis du skiller mig ud, så bliver jeg ked af det, og hvis du kritiserer mig, så bliver jeg også ked af det. Så er det jo svært at styre livet, fordi så er det jeg, der bestemmer, hvordan jeg har det. Men det prøver ikke gælder om gradvis at prøve selv at styre det, og være upåvirket af, hvad de andre siger. Og sådan er det også, hvis man så møder smerter og lidelser og sygdom, så skal man så prøve at ikke se det som noget urimeligt og uretfærdigt, eller som udtryk for onde magter og djævelskab. Så enten religiøst set, så er det djævel og de onde, som er årsagen problemerne, og er det materialistisk, så er det altså tilfældigheder. Man har ikke noget reelt forhold til det her med smerten og lidelsen og problemet, og derfor har man ikke tillid til livet. Og det, der skal give tillid til livet, det er, at man skal mærke, og man næsten må sige, Guds nærhed
i al smerte og lidelse. Det er en kærlig magt og en kærlig kraft, som arbejder på et fantastisk projekt og forvandler mig fra et egoistisk dyr til at blive et kærligt menneske. Og Martinus har skrevet en artikel, som hedder Getsemane af have, hvor han viser, hvordan man kan udvikle sådan en mental suverænitet, som Jesus havde. Det er selvfølgelig et meget højt udviklingstrin, men altså, der er Jesus, han ved, at han skal til at korsfæstes, og det, han beder om at slippe for problemet. Lad denne kalk gå forbi mig. En kalk, det er sådan et giftbæger, som man skal tølle for at eksekvere dødsdommen. Og det må man gerne bede om, og bede om at slippe for et problem. Men så siger han, at det sker ikke min, men din vilje. Og det betyder, at han er inde på, at jeg vil gøre det, som er til gavn for helheden. Og det er det, mennesker skal prøve at komme frem til. Jeg er ven med livet. Jeg ønsker at stå mig godt med livet. Jeg ønsker kun at gøre noget, som er til fordel for livet. Og det er jo så den indstilling, man kan komme ind på, at man ligefrem godt kan gå med til at tage en skæbne, som er lidt ubehagelig. Bare det gavner andre. Jeg tror godt, at en mor kan sætte sig ind i, at hun vil eventuelt gerne påtage sig en smerte, for at barnet kunne slippe, holde sig vågen hele natten, eller trøste, eller gøre et eller andet, ikke? Men den kærlighed, som en mor har for barn, det er faktisk den kærlighed, vi skal til at udvikle over for livet. Og ligesom, så kan man sige, så er livet jo mit barn, ikke? Altså, at jeg vil gøre hvad som helst for, at livet har det godt, for at mine omgivelser har det godt, og at man sætter det højere. Jeg bruger nogle gange et banalt eksempel, hvis det er et ægtepar, og så er manden utro, og konen bliver meget ked af det, og manden vil skille sig og fortsætte med elskerinden, ikke? Der kan man så sige for den forsmåede kvinde der, hvis hun kunne sige, jamen altså, hvis der er en af os tre, der skal være ulykkelig, så beder jeg om, når hun så må sige, hun må gerne bede om at få sin mand tilbage, men hvis det ikke kan lade sig gøre, altså lad det ikke kalde gå forbi, men hvis det ikke kan lade sig gøre, så beder jeg om, at det må være mig, det må have smerten og lidelsen, og det må være de andre, det må blive lykkelige, ikke sandt? Der opnår man jo altså, kan man sige, en mental suverænitet. Og det var det, Jesus gjorde ved sin have. Han sagde, jeg vil godt påtage mig en tortur på 9 timer og blive pint og plage til døde. Hvis det kan gavne helheden eller hjælpe helheden, så vil jeg godt påtage mig det. Og det gjorde han. Og det har inspireret millioner af mennesker. Ikke bare gennem årtier, gennem århundreder, gennem årtusinder, de har haft så stor betydning for helheden, ikke sandt? Og der i Getsemane, da han sagde, fader, skil ikke min med din vilje, det betyder altså med lidt mindre religiøs udtryk, jeg vil gøre det, som er bedst for helheden. Så sker der noget totalt magisk, og der kommer også en lysets engel og viser sig for ham. Og i det her tilfælde med den her kvinde, hvis hun kunne have den indstilling, jeg beder for, at de andre må blive lykkelige, så tager jeg det på mig. Så vil der også gå en lysets engel ind i hendes aura og give hende kraft og styrke og energi til at tage sine skæbne. Så for ligesom at få tillid til det, så må man faktisk sige, at det handler faktisk om at få et forhold til det levende univers, eller altså få et forhold til guddommen, ikke sandt? Og Martinus, han har defineret bønnen på forskellige stadier, og til at begynde med, så er det bare en egoistisk ønskeliste. Så kan bønnen blive brugt til at få styrke og kraft til at tage problemer. Det kan også blive om at få en vejledning om at gøre det rigtigt. Men det højeste form for bøn, det er faktisk bare det, at man bliver ven med Gud og får en samtalepartner. Meningen med bønnen er egentlig bare at snakke med livet, og der er det så, det gælder sig op. Det gælder om, så at sige, at blive ven med guddommen, eller at blive ven med livet, ikke sandt? Og der mener Martinus altså, at hvis man i den grad begynder netop at ønske at være til fordel for livet, og bare vil glæde livet, så får man efterhånden også den fuldkomne tillid til livet. Så man kan sige altså, at hvis man ikke har tillid til livet, jamen så er det altså fordi, man ikke selv prioriterer det, at hjælpe omgivelserne ret meget, og være med meget egoistisk, og så jeg hjælper ikke nogen, så får jeg ikke selv nogen hjælp. Så på den måde, så er det sådan set ikke en fejl ved livet, men det er en fejl ved en selv, at man ikke har den her tillid. Og Martinus taler altså op til sidst, når man er blevet meget kærlig og intellektuel, men efterhånden få kosmiske glimt. Og der vil man så som noget af det første kosmiske glimt kunne opleve, at det onde eksisterer ikke. Det mørke eksisterer ikke. Det eksisterer ikke nogen djævel, men det er noget, der er meget ubehageligt. Men det er ubehageligt at tilføje, at jeg kan udvikle mig og komme frem i min udvikling. Mørket og lidelsen, det er en fordel for mig, fordi det hjælper mig frem i udviklingen. Der kan man, hvis man virkelig vil gøre et stykke mentalt arbejde, takke for de problemer, man har. Man kan takke for man kan takke sine fjender for det, man kan takke livet, man kan takke guddommen for det. Og Martinus er inde på, også i en kosmosartikel, han siger, at en gang ud i fremtiden, så får menneskerne det så godt, så de tænker, det er da mærkeligt, jeg har det så godt. Man føler lyst til, det går jo fint for mig, jeg har det godt, og jeg har god familie, og god arbejde, og gode venner, jeg bor i et dejligt land, hvad er det egentlig dejligt, hvor har jeg det godt? Og så begynder sådan et menneske at tænke på,
at takke. Hvor skal man sige tak helt ude i den blå luft? Men der er der sådan nogle mennesker, der kommer på at takke livet. Der findes også en spansk sang, som er oversat til svensk, som hedder Jeg takker livet. Og det er netop den rigtige indstilling. Og så kommer der vist i refrænen en lang række besværligheder i livet. Men det under hele tiden ud i Jeg takker livet, jeg takker livet. Og det siger Martinus også. Det er den begyndende kosmiske bevidsthed. Så det med kosmisk bevidsthed, det er ikke bare det at være kærlig og god, men det er også det at føle lykke og glæde ved tilværelsen. Og det åbner altså for, man kan sige, hvornår er udviklingen i den fysiske verden bragt til ende? Det er den, når man får kosmiske oplevelser, og med egne sanser kan opleve, at alt er såre godt. Tak.